En lille ekstraudsendelse om hippier. I dag har vi om hvordan folks fordomme er om hippier, og det vil min kollega så finde ud af senere. Må jeg stille jer nogle spørgsmål? Ja, det må du gerne. Har I dårlige fordomme om hippier? Ja, de kan ikke bruges til noget. Altså, de er her bare jo. De fylder bare i vores verden, og de kan ikke bruges til en skid jo. De ryger og alt muligt. Det kan ikke bruges til noget. Ej, jeg synes faktisk, de er gode nok her i samfundet. Jamen det er jo fair nok. Jamen gør hippier noget for godt for samfundet? Ej, det vil jeg fandme ikke mene. Jeg synes bare, de fylder. Altså, de burde bare væk, synes jeg. Nå, men der skal være plads til alle jo. Ej, det synes jeg ikke. Det, måske... Det synes jeg også skal. Jeg er ikke racist, der er plads til sorte mennesker og sådan noget, men fandme ikke hippier der. Puha da. Okay. Ja, satan. Jeg synes, der skal være plads til dem. Jamen det er i orden. Jamen, altså ved I overhovedet noget om hippier? Ikke den, der være fred i verden. Jo, det er fredviser der, men altså, Altså, det gør jo ikke rigtig andet. Altså, det gør jo ikke rigtig noget for det. De synes, De der skal bare være gerne- de bare fred, gerne tage men det- de de skal bare gøre noget gerne- for, at der skal være fred jo. Altså. De bare kan tage det stille og roligt, det er ikke bare det, man siger. jo. Jamen altså ved I hvad hippier de står for? Ja, Fred i det er jo verden. det er vel bare fred jo. Fred. Eller hvad? Ja. Ja, det er. Tak for at I svarer på vores spørgsmål. Tilbage til studiet. Tilbage. De 4 spørgsmål, vi stiller til de 2 personer derude, har vi også stillet til 25 andre personer. Og statistikken siger, at der er 16 personer, som ikke har dårlige fordomme om hippier. Der er 15 personer, som ikke ved, om hippierne gør noget godt for samfundet. Og der er hele 17 personer, som godt ved, hvad en hippie egentlig er. Som så fører hen til, at der er 12 personer, der godt ved, hvad en hippie står for, som er verdensfred. Og så får jeg en melding her til sidst om, at min kollega har fundet 2 hippier, som han kan interviewe. Lov til at stille nogle hippier nogle spørgsmål. Ja, hej. Hvor mange mennesker bor der cirka på Christiania? Cirka der omkring, hvad er vi, 1000, tror jeg. Okay. Hvor mange penge koster det at bo på Christiania? Det er så cirka 1400 kroner. Lige meget om stor grund er. Hvad med, hvis der er familie og ældre varme? Jamen, samlet tror jeg, det koster cirka 7300 kroner om måneden. Altså, hvad bor man i Christiania? På Christiania? Jeg bor i træhus og skurvogn. Ja, altså, hvilke arbejdspladser er der? Man har jo børnehave, og så er der også salon og tatovører. Hvis jeg mener faktisk også, at om sommeren, der har vi rideskoler her. Jamen altså, er det godt at bo der? Ja, det er et dejligt sted. Det var godt at høre. Så Kunne I godt tænke jer at flytte ud? nej, det vil være underligt. Vi føler os så frie derinde. Men det er godt, I har det godt. Fred i verden. Peace. Gad at se med. Nu har vi givet jer et lille indblik i hippiernes verden, for at vise, at de ikke kun tager stoffer og dårlige ting.